fordi Ukraine skal have 20 milliarder til granater, og derfor så lægger det meget regeringen på sinde, at juleaften må afskaffes, fordi det er europæiske sikkerhed, at det er meget vigtigt for fremtiden og vores børnebørn, at vi hjælper Ukraine nu i den her svære tid og putter 100 milliarder. Derfor så må vi afskaffe alle helligdage i Danmark og juleaften. I svære tider har vores virksomheder været i stand til at opretholde produktion og ikke mindst skabe nye private arbejdspladser. Og beskæftigelsen har jo aldrig været højere end nu. Det er jo på alle måder fantastisk. Vi har været igennem tid med meget kraftig fremgang i den økonomiske aktivitet, og der er fortsat stor pres på økonomiens ressourcer, for eksempel i form af fortsat mangel på arbejdskraft, både i forhold til den offentlige sektor, men jo ikke mindst også i forhold til de private virksomheder. Alene af den grund er det forventeligt, at farten falder i økonomien, og dansk økonomi billigt talt tager sig en booster for en tid. Vores vurdering af dansk økonomi ligger an til det, vi kalder en blød landing med en vækst i BNP på 0,2% i år og 1,5% i 2024. Der er flere kræfter på spil, og i Danmark og ikke mindst i verdensøkonomien, der er med til at trække farten ud af økonomien. Jeg tror, alle danskere har mærket, at priserne på almindelige dagligvarer er steget kraftigt. Det gælder jo for den sags skyld også udgifterne til opvarmning og elektricitet, som jo også nogle steder har været på himmelflugt. Og prisstigningen har jo også spredt sig til andre varer og tjenester. Alt sammen er det med til at påvirke de danske familiers købekraft. Den fortsat høje inflation betyder, at vi skønner, at en helt almindelig dansk familie skal bruge omkring 40.000 mere i år, end de gjorde før inflationen for alvor tog fat, for at opretholde det samme forbrug. Set under et af husholdningerne velpolstrede og mål i kroner og øre er forbruget omtrent det samme som før den høje inflation. Det viser, at forbrugerne har været snusfornuftige og har tilpasset sig antallet af varer, de putter indkøbskurven til de højere priser. Centralbankerne har jo også som bekendt strammet pengepolitikken for at få bugt med inflationen. Det gør det dyrere at låne til forbrug og ikke mindst til bolig. Renten på et fast forrentet realkreditlån er steget fra 1% til 5% over det seneste halvandet år. Og for mange helt almindelige danske familier er det jo så også blevet dyrere at være boligejer. Og de højere renter presser også boligpriserne ned. Vores forventning er, at de største fald i boligpriserne ligger bag os. Vi vurderer, at huspriserne allerede er faldet 8-9%, men vi forventer også yderligere 3-4% fald frem mod 2024. Højere renter gør det også dyrere for virksomheder at låne til at investere. Det kan risikere at bremse virksomhedernes omstilling, både i forhold til den grønne omstilling, men ikke mindst også i forhold til de investeringer, der skal gøre dem endnu mere konkurrencedygtige. De samme kræfter er på spil hos Danmarks vigtigste handelspartner. Det kan mindske efterspørgsel i udlandet efter danske virksomheders produkter. Derfor har vi også udsigt til en periode, hvor økonomien går ned i tempo efter 2 år i høj fart. Men vi forventer dog ikke et voldsomt tilbageslag. Vi forventer en afdæmpning på arbejdsmarkedet, der vil være mildere end set i forbindelse med tidligere tilbageslag. Og I må lige bære over, det tager lige lidt, inden de der tilbageslag kommer ind frem på skærmen. Beskæftigelsen den faldt for eksempel hurtigt og meget kraftigt under finanskrisen, og beskæftigelsen forblev lav i mange år efter krisen, som det fremgår af den røde streg. På samme måde så vi det i de såkaldte 7 magre år i slutningen af 80'erne og starten af 90'erne. I begge perioder blev nedturen langstrakt, fordi der foregående var opbygget store ubalancer i økonomien. Vores forventning til afdæmpning på arbejdsmarkedet er den, at den bliver forholdsvis moderat, både i omfang, men også i længde. Opbremsningen i dansk økonomi vil betyde, at 30.000 færre personer vil være beskæftigelse i 2024 end her i 2022. Men det skal også ses i lyset af, at beskæftigelsen i dag er næsten 170.000 personer højere end den var i 2019. Som allerede var et forløbigt højdepunkt efter 6 års fremgang på arbejdsmarkedet. Og ledigheden ventes ikke at stige i samme omfang.
Det skyldes, at nogle af de mennesker, der forlader beskæftigelse i forbindelse med en afdæmpning, ofte forlader arbejdsmarkedet helt. Det kan være, at de påbegynder uddannelse ved, at de trækker sig tilbage. Stigningen i ledighed kommer fra et meget lavt niveau, og vi regner ikke med, at ledigheden de kommende 2 år vil overstige niveauet før pandemikrisen. Samtidig forventningen af ledigheden i 2024 stadig vil være betydeligt under det niveau, der vurderes at være forenet med en stabil pris- og lønudvikling, og at beskæftigelsen tilsvarende vil være betydeligt over. Alt sammen jo nogle ret opløftende tal. Der vil fortsat være pres på arbejdsmarkedet, og lønstigningerne ser ud til at blive noget højere end i de seneste år. Derfor er det også rettidig omhu, når regeringen for eksempel har styrket virksomhedernes mulighed for at rekruttere kvalificeret international arbejdskraft. Der er det jo sådan, at lovforslaget i dag er blevet tredjebehandlet og dermed godkendt. International arbejdskraft på ordnede danske vilkår har været og vil fortsat være en gevinst for det danske arbejdsmarked og dermed også for dansk økonomi. Og lad mig bare nævne et tal. Siden 2013 er antallet af internationale lønmodtagere i Danmark steget med næsten 170.000 personer til og nu at overgøre, og til i dag at udgøre over 350.000 personer her i 2022. Altså nærmest en fordobling. Finansministeren har jo været inde omkring spørgsmål omkring inflation, men jeg vil også gerne knytte et par bemærkninger i den forbindelse. Det er vores forventning, at inflationen over de kommende år gradvist vil aftage til et mere almindeligt leje omkring de 2%, og der ikke opstår en skadelig indlandsk pris- og lønspiral. Som sagt mærker mange danskere, og ikke mindst også danske virksomheder, de markante prisstigninger det seneste år. Hvis vi står i en situation med længerevarende mangel på arbejdskraft, risikerer vi jo pris- og lønstigninger i Danmark. Der hvis man er uheldig, også kan betyde, at de gensidigt forstærker hinanden. Det kan både forlænge og forværre periode med høj inflation. Her er det også vigtigt at sige, at udviklingen i energipriserne er afgørende for, at inflationen er på vej ned. Vi har både i Danmark, men ikke mindst også i EU, gennemført flere tiltag, der er med til at reducere risikoen for knaphed af energi. Og vi må jo også glæde os over, at husholdningerne er blevet meget mere energibevidste. Lave energipriser og en mere almindelig inflation vil lette presset på danske virksomheder og familier. Men vi skal ikke glemme, at mange fortsat mærker den høje inflation. Det tror jeg, det er tydeligt for enhver. Det er jo så også baggrund for, at regeringen jo har taget forskellige initiativer. Vi lavede jo en inflationshjælpepakke her i februar måned, som jo blandt andet sikrer hjælp til pensionister uden stor formue eller indkomst ved siden af folkepension. Vi rækker også hånden ud til nogle af de små erhvervsdrivende, for på den måde at være med til at skabe økonomisk tryghed for dem, der er ansat i virksomheden. Og det her er en teaser, for det betyder, at jeg næsten vil være færdig. Og så vil kulturministeren forklare dette kunstværk lige om lidt. Men lad mig lige runde kort af ved at sige, at der har været voldsomme begivenheder, som har præget økonomien. Begivenheder, som kunne vælge en sårbar økonomi omkuld. Når vi forudser en blød landing, er det blandt andet, fordi vi i Danmark er gode til at tilpasse os den virkelighed, vi er i. Og fordi der ikke er store ubalancer i dansk økonomi. De danske husholdninger er ansvarlige og har ikke levet over evne. Vi skruer ned for varmen og tager en sweater på. Samtidig er de danske virksomheder omstillingsparate, energieffektive og meget konkurrencedygtige, og de offentlige finanser er kernesunde. Det er udbyttet af de sidste årtiers reformer, som er lavet af ansvarlige regeringer, også lavet hen over midten i Danmark. Reformer, som har været med til at forbedre vores økonomiske velstand til gavn for os alle. Blandt andet også ved at øge arbejdsudbuddet, og dermed sikre fundamentet under det danske velfærdssamfund. Denne regering kommer til løbende at præsentere forslag til, hvordan vi styrker beskæftigelsen i Danmark. Der vil fortsat være brug for reformer. Vi er enige om, at vi skal fremtidssikre dansk økonomi og skabe betingelserne for, at vi fremover kan modstå svære tider. Vi er og bliver en reformregering, for vi vil prioritere, at der skal være råd til sikkerhed, forsvar, skat, grøn omstilling og velfærd. Vi skal ruste os på, at Danmark står i en fremtid, hvor det er vigtigt at have et stabilt og stærkt fundament i svære tider. Det går vi helhjertet ind i, og derfor glæder jeg mig også til de forhandlinger om en ny finanslov, som vi står overfor, og ikke mindst også de reformer, som kommer til at blive foldet ud i løbet af 2023. Tak for det, om det her kunstværk, som Per Nolde vil være min sund i år, så giver jeg pladsen videre til kulturministeren. Ja, tak for det. Der er mange debuter her i tilværelsen, man glæder sig til, eller kan glæde sig til, og jeg har også set frem til at stå her i dag,
Og men jeg nok ikke er ekspert i økonomiske kunstværker, håber jeg dog, at jeg kunne sætte et par passende ord på det, I ser foran jer alligevel. Som mine to kollegaer har været inde på, så står vi i en brydningstid. Så jeg vil indledningsvis samle op på nogle af de væsentligste ting, vi forsøger at håndtere med finansloven. En finanslov, som nogen vil kalde kedelig, der ikke følger en regn af gaver med. Selvom dansk økonomi står stærkt, men årsagerne ser I nogenlunde opsummeret bagved mig her. Vi står i en situation med lav vækst, høj inflation, et boligmarked i tilbagegang, og som både finansministeren og økonomiministeren har været inde på, tegn på vending på arbejdsmarkedet. Og det betyder, at vi ikke bare kan starte fest og skrue op for gaveregnen. Det nytter ganske enkelt ikke noget at sprøjte penge ud i økonomien, hvis effekten er, at priserne bare stiger på varerne i inflation. Det er ikke en ansvarlig vej frem. Det kan ingen danskere være tjent med. Og samtidig har vi en lang række mere langsigtede strukturelle udfordringer, som vi skal adressere. Den grønne omstilling væk fra fossile brændstoffer, stigende udgifter til forsvaret, den glædelige situation, at vi heldigvis bliver flere børn og flere ældre, mens antallet af borgere i den erhvervsaktive alder desværre falder. Og samtidig rammes et stigende antal børn og unge mennesker af mistrivsel, psykiske udfordringer, ensomhed. Alt sammen er det ikke udfordringer, der kan klares med et snuptag og hurtige løsninger. Og derfor rækker svarene på de udfordringer også ud over det aktuelle finanslovsforslag, som vi fremlægger i dag. Men der er behov for fortsat sunde offentlige finanser for at kunne løse udfordringer, og mange flere i de kommende år. Som vi skriver i regeringsgrundlaget, vil vores finanslovsforslag for 2023 have fokus på sikker drift og ganske få nye prioriteter. Det leverer vi på, men heldigvis er jeg glad for, at vi har kunnet sikre mange af de her prioriteter i et bredt politisk samarbejde med utrolig mange af Folketingets partier. Det er store og brede aftaler, hvor der er afsat anselige beløb til at håndtere nogle af de udfordringer, vi står overfor lige nu. Vi har indgået en bred aftale om udmøntning af forskningsreserven. Den tæller 3,6 milliarder kroner. Der er fokus på grøn omstilling, der er fokus på entreprenørskab, der er fokus på udvikling af kvanteteknologi. SSA-reserven, eller reserven for social, sundheds- og arbejdsmarkedsområdet, på næsten en milliard, hvor der er flere meget, meget, meget fornuftige fokusområder. Bredt flertal bag aftalen om en Ukrainefond, 7 milliarder kroner i 2023, indgået med over 150 mandater for blot en uge siden. Tilbage i februar bred opbakning bag aftalen om inflationshjælp til en værdi af 2,4 milliarder kroner. Børnecheck, øget bidrag til likviditet til private virksomheder, en håndsrækning til små handlende i de mindre dele og byer af Danmark, en håndsrækning til energiomstilling i kunst- og kulturlivet, drifttilskud med mere. Men måske vigtigst af alt giver inflationspakken jo også økonomisk hjælp til udsatte børnefamilier og en ekstra ældrecheck på 5.000 kr. Akut et hjælpeplan til vores sundhedsvæsen, 800 millioner i år, 1 milliard næste år, fokus på reducerede ventelister, bedre trivsel for de medarbejdere, der skal være et styrket grundlag for at rekruttere. Baggrunden er naturligvis, at sygehusene har haft svært ved at følge med efter covid-19, sygeplejekonflikten, og som følge af de to ting har haft store udfordringer med at rekruttere og fastholde medarbejdere. Det går ud over ventelisterne, og det er vi nødt til at sætte ind overfor. Men akutplanen er kun en trædesten på den reformvej, vi har sat kursen for på sundhedsområdet. Vi arbejder videre med at skabe et sammenhængende sundhedsvæsen, der arbejder sammen på tværs af faglighed og geografi, og som sætter patienten i centrum. Og den her regering har sat sig i spidsen for et reformprogram, der udvikler Danmark, og sundhed er blot et eksempel på de områder, man vil reformere. Og hvis sliden før var økonomisk kunst, så tænker jeg, at denne her kun er på et endnu højere niveau. I kan sikkert genkende reformsporene fra regeringsgrundlaget. Vi er optaget af beskæftigelse, frisættelse, rekruttering, uddannelse, trivsel, værdighed, vækst og uddannelse. Men indtil reformbeslutningerne er truffet, skal der være sikkerhed omkring økonomi. Det er det, vi tager hånd om i dag. Og det bringer mig videre til nogle af de prioriteringer, I kan læse om i det udspil, som jeg har fået uddelt og ligger i lokalet. Vi afsætter lidt over 300 millioner kroner til at videreføre det midlertidige takstløft på en række af de humanistiske og samfundsvidenskabelige universitetsuddannelser. Det var penge, der stod til at forsvinde.
og har skabt en stor grad af usikkerhed. Som nævnt vil regeringen reformere uddannelsessystemet, et arbejde vi har igangsat med udspillet, forberedt på fremtiden. Men det er vigtigt for mig at sige, at vi samlet set vil investere mere i børn, unge og uddannelse. Samtidig vil regeringen holde tempo i den grønne omstilling. Derfor har vi sat penge af til den såkaldte nationale energikrisestab Next, der skal undersøge hurtig handling på akut grønne udfordringer. Forbilledet er den operative stab NOSTEN, som træder sammen, når der opstår kriser, større hændelser i Danmark, hvor kompetente folk sætter sig sammen omkring et bord.